Hej og ja. Hej. Jeg læste på et tidspunkt et debatindlæg på Facebook i forbindelse med det her med Inger Støjberg-billede, der kom op på Facebook. Der var en eller anden idiot, der havde i sin alvor havde skrevet, tror I ikke, at det er en god idé at stoppe med at fejre til med kage? Nej! Hvor er de spændere? For det allerførste, vi fejrer her i livet, er fødselsdagen. Det allerførste, vi nogensinde har fejret, ikke? Forhåbentlig med undtagelse af den dag, vi bliver født på, selvfølgelig. Der tænker vi altså om en situation, der er meget upassende, som jeg kan på, ikke? Jamen, det er ikke hvor vi har for mennesker og masser af skrig. Og det bliver ikke hak bedre af, når mor skal føde. Og så er det smukke, når babyen så kommer til verden. Det der bliver totalt modelleret, hvis det kommer han og siger, velkommen til verden, så okay! Det er der, man for første gang bliver introduceret til trækket, lavkagetrækket. Og velkommen til verden, ha! Så er der lavkage. Altså, hvor jeg forstår, at du venter ind til, at han får nogle tænder i bunden af os. Nej, vi kan bare lave nok til kage smoothie i stedet for. Vi kan prøve, det er baby ikke en hjælp for mig, mor. Og senere i livet, der fejrer vi selvfølgelig også andre ting på kage. For eksempel, første kæreste. Det gør jeg da. Jeg skal ikke fandme hende ned. Sige først med brud. Okay, sige først med brud. Okay! Ja, jeg elsker simpelthen så meget, jeg giver det med dig. Og så, kan jeg ikke vente det? Jeg er nået 7 år. Skilt med det! Det bliver med på det her børnebøller. Men sin første konfirmation, der får man fandme meget kage, ikke? Så, ja, lad os gå ud til tilbage, så kan man bare tage på. Og det var min far, der sagde det. Ja, så kan du bare blive ved med at spise. Typ så. Hvad sagde hun? Ikke godt? Ja. Der er også andre ting, ikke? For eksempel, når man består sin eksamen. Og det er også kage i en bors. Jeg er så fedt, altså. Jeg havde studeret sundhed, altså. Det er jo også sådan, at det er fuck gulerodskage. Hvad? Er du med mig? Og så var det her, hvad serverer man for sine venner? Hvis dine venner er på kur, frugtkage. Eller, ja, det er en kage. Bare en kage for frugt. Spis. Jeg er også gulerodskage. Nej, og hvad serverer man for den, der har sukkersyge? Kage! Hvad siger du? Du kan ikke sjunde det, så kæmper den der, mand. Så har du gulerodskage for helvede. Jeg kan ikke sige, okay. Og hvad serverer man for sin ven, der er sønderjyde? Bare kagebræt. Ja, brød. De elsker kage. Det er fuldstændig sindssygt. Brød. Jeg så på et tidspunkt et program, der hedder Den Store Bagedyst. Og altså, jeg var ved at tage kæmpe, at jeg så et mørkt skidt. Og de kalder dem for et kaffebord. Kaffe... Der er ikke kaldet kaffebord i bord! Ikke kaldet, mand! Du kan ikke kalde det kaffebord! Det er det navn om. Margrethe, mand! Kom og det sjovt, det har været fantastisk publikum også, og man giver en hånd til jer lærere. Tak skal I have.